Ratata. Jeg ved godt, at en Meganium er 2 meter høj og vejer 100 kilo, ikke? Nej, det er betjent Jenny. Det gør jeg sgu da også. En rødhåret tøs, en mand uden øjne og en 4-årig der render rundt og tror, det er verdens bedste Pokémon-træner. Den vej. Tak for hjælp. Hvad var det? Snorlags. Nå, nu er jeg smidt til problem med politiet. Det var fandme også på tide. Hvad mener du? At det er deres skyld, at der er ingen, der ser vores anime, og ingen køber vores manga. For sidste gang, der var en rundspørg om yndlingsudbud, var der 50% for Naruto, og 50% for El, og 10% der ikke stemte. Det er godt forbillede. 10 år og allerede ude uddannelsessystemet. Den var ikke gået i Danmark. Hvad er Danmark? Jo, nu skal du se. Hvis du bare går lige ud, og så til højre, 13.000 kilometer derudad, og hvis du møder en tilfældig rødhåret kvinde og en blåhåret mand og en særlig gnom, som siger sådan. Og så siger du, Pikachu, you thunderbolt! Og gå, og så er du så. Men så er det Pokémon-kamp. Okay, Pokémon-kort. Kan du huske, hvad man spiller? Nej.